Der lægges planer i disse dage på Self. Christian Wendeldorf, der i januar blev kåret som verdens bedste kokkeassistent, hjælper Christoffer Middeldorf, der i april skal repræsentere Self for DM i Skills, med at blive klar til konkurrencen. Jamen, jeg er her i dag på Self her i Nykøbing, fordi jeg er blevet spurgt, om jeg har lyst til at hjælpe deres konkurrenceelev Christoffer til konkurrencen, der hedder DM i Skills. En konkurrence, som jeg selv har deltaget i, og som så jeg bare havde stort smil på og sagde ja til. Grundet af, at det at gå op i erhvervsuddannelserne, det at der er en konkurrence, som jeg sætter brug på, ja, nu kokke, synes jeg er virkelig, virkelig skøn. Fordi at det kan være med til at motivere andre unge mennesker til en erhvervsuddannelse. Og det synes jeg er noget, som jeg skal bakke op omkring. Så at jeg kan holde lov til at stå her sammen med Christoffer og det hold, han har omkring sig. Forhåbentlig lave noget dejligt mad, og måske han kan gå hele vejen. Simpelthen lave en sauce til, og så det jeg gør, det er at lave en revolution med hvidløg og skalotløg og timian, og så spæder jeg det op med fond, simpelthen for at hedder det for smag. DM i Skills begynder 4. april. Held og lykke, Christoffer. Indslaget er redigeret og produceret af Andreas Johansen.